Gå igen. Den prøver at hoppe ned. Ja, det er det. Lad det hurtigt. Ej, du det her. Hurtigt. Hey, lad være. Du! Nej! Det er hurtigt. Det var... Det er sur. Du! Kom. Nå. Du er ja. Vil du gerne derned, hva'? Vil du gerne derned? Der er Nej, langt nej, ned. nej, nej. Langt ned. Nej, Falder nej. du? Åh. Kom. Ups. Så er den ud. Så lapper jeg. Men de er ikke gode i øjnene, hva'? Jo. Nå. Se, prøv at se, hvad laver den? Du kan måske gå. Hvorfor har du så meget energi? Gå til Toge. Toge må gå eller lov. Vent. Jeg kan ikke gøre det her alene, mor. Tag i skålene. Men jeg kan lige komme ud af skålen.